Så skal jeg stå ligesom... Nej, det er sådan her. Nå, det er lyserød. Yep. Det er bobsel. Videre, Jonas! Efter ham, W! Kom! Det er mig! Oh shit! Oh shit! Ja, okay. Okay. Op med de ben! Det er mere sikker. Geronimo! Bare roligt der, så begyndte jeg også at gå efter. Det er bare fordi, at så kan du styre den sådan nogenlunde. Så er det, jeg vinkede til jer. Lidt tilbage, så kan du måske sørge for at holde ben. Søren. Jeg skulle lige vinke til jer, så satte jeg mig op igen. Flagrer du ikke bare med ham? Jeg holder fast lige nu. Jeg er klar. Jeg slipper bare. Op med fødderne, op med fødderne, op med fødderne! Op med fødderne, op med fødderne! Det er godt, det der, mand. Nej, Camilla! Nu skal Peder slå. Camilla, flot der! Skal du skubbe? Nej. Sikker? Ja. Skal jeg lukke længere frem, tror jeg. Så helt ned. Op med fødderne. Lad vand, her kom Og stakkels lille mus der. Hvad fanden har jeg aldrig gjort? Jeg er sådan ved dig. Vis den på det hælen. Sådan. Hvad har jeg gjort? Hvad er det? Så vil hælen. Den skal ind til varmen. Ind i trøjen. Rolig. Den skal også have en tur nedad. Hvad sker der? Ja, vi sætter den på en tur ned. Og ikke sådan noget med at banke på den. Det kan ikke. Nej, jeg sidder med. Okay. Ja, dejligt. Har fået den? Nej, hvad er det så synd for det? Jeg tror, den har et hus der. Så må du rave. Du kører over den. Nå, jeg tager den på. Ja, vi skal lige se, hvad du laver. Der ligger en kæmpe dernede. Ja, det var en eller anden, der... Det var nok hus. Gå ned. Sådan her. Der! Skal vi have trøj? Hallo? Ja, Kom her, hvis Ej, det er godt taget, Lukas. Kan du lige holde den sådan i... Nej, hold det. Ej, Hold lige at holde den. Hvad er det for en hus? Hold under det. Er det Markus? ej. Det er Fismus, det er rigtigt. Er I klar dernede? Kom bare. Lars! Yes, lav det af, hvor det skal. Det er godt, hold benene op! Hold benene op! Længste kælketur med skub.
Ej, var det Lars Christian? Ja. Meget god den der. Oh. Det er også strategisk at tage det samme spor. De andre kan godt gå hjem efter en skov. Det er sjovt. Det har jeg sagt. Og de er skægt. Stop på. Lars, er det tæt, Lars? Jo. Tak.